Hej, jeg hedder Jakob Bundsgaard og er borgmester i Aarhus. Jeg står her sammen med Niels Husson, som er europaparlamentskandidat. Jeg vil meget kraftigt anbefale dig at stemme på ham til europaparlamentsvalget. Vi har brug for en stærk stemme i Aarhus, og vi har brug for nogen, der løfter den grønne dagsorden i Europa, så vi kan sikre, at vi har både sund fødevare og et rent miljø. Så stem på Niels til parlamentsvalget.